Det der skal ske nu, det er, at jeg har haft en fantastisk jagt her til morgen. Lykkedes mig at skyde en kalv og en hind. Er helvedes til langt væk fra bilfærdsvej, så jeg er så heldig, at ejeren her, Mark, han kommer og henter mig en helikopter, og så flyver vi ud og henter dem. Så jeg håber, der er plads nok på SD-kortet her. Det ser desværre ikke sådan ud, men vi må se. Her kommer min lift. That's how we do.